Nu skal I møde to af de virksomheder, der har størst potentiale til at skabe vækst i Danmark. Line Vilstrups familievirksomhed fra Lolland laver magnetiske ophæng, og Johan Bülows virksomhed fra Bornholm laver lakrids. Og I er med blandt de sidste 27 nomineret i en konkurrence, der hedder Vækstfaktor. Hvordan er det at være nomineret i sådan en konkurrence, Line? Man er jo super glad og stolt over, at det, man har arbejdet på i så mange år, bare man bliver nomineret, og det er jo rigtig fin blåstempling at få, synes jeg, at man er blevet udvalgt. Men nu håber vi, at stemmerne også siger det. Johan, betyder det noget for dig? Helt enormt meget. Det gør det i den grad. Jeg bliver helt enormt glad. Normalt så arbejder vi jo hårdt og står tidligt op om morgenen, og man bliver da rigtig glad, når man får en stor ordre og alt det her, men det er et rigtig, rigtig fedt skulderklap at få midt i en rigtig lang arbejdsuge, det er det bestemt. Så det er noget, der giver smil på, og det er noget, der kan mærkes hos alle de ansatte, så helt klart. Og altså, din familie, de laver blandt andet sådan nogle magneter her, som er blevet rigtig populære, hvor man for eksempel kan hænge en beskidt karklude eller et viskestykke, og så kan man så lige med en magnet her, lade dem hænge, og det er rigtig, rigtig stærke magneter, der gør, at de for eksempel ikke rører noget som... Ingen huller. Ingen huller og ikke noget bakterier og sådan noget. Altså det er noget, som i løbet af meget få år, de sidste 3 år, er jo også begyndt at vokse, så I også sælger til udlandet. Hvordan har det været muligt at vokse i en krisetid? Jamen, vi har jo ikke, vi kom jo ligesom på markedet midt i, da krisen ligesom startede, så vi har ikke prøvet andet. Så vi er jo også enormt stolte over... Men hvad er det, der skal til? Jamen, det er jo de innovative produkter, og det er noget nyt, og noget, som kan bruges i alle hjem. Og uanset om det er i Europa eller andre steder i verden, så kender folk de der behov for at kan hænge noget op. Så det er et simpelt ny idé. Og Bülow, kender man navnet, kender mange måske fra den lakrids, som I laver, som jo ikke er sådan noget billig lakrids. Hvordan har det været muligt at sælge i en tid, hvor vi alle skal spare, og mange bliver fyret og sådan noget? Hvordan har det været muligt at vokse for jer? Jo, men altså, lige for vores vedkommende, jamen, så tror jeg, der er rigtig mange, der ikke har kunne tage den store rejse til New York, eller købe den nye bil. Til gengæld så har forbrugeren gerne ville forkæle sig selv og have lidt bedre måske. Og det er jo det, vi arbejder med. Så dermed ikke sagt, at det måske har været nemmere i en krisetid for os at opnå de ting, vi har gjort, men vi har måske ikke været helt så hårdt ramt som alle mulige andre. Og det har givet noget medvind, helt klart. Og det er så DR's 9 distrikter, der er med til at stemme, hvem der går videre og i sidste ende vinder den her konkurrence, der hedder Vækstfaktor. Når du så siger, at det går så godt for jer, har jeg så overhovedet brug for hovedpræmien, for det er konsulentbistand for 250.000 kroner. Hvad kan I bruge det til? Jamen, for vores vedkommende har vi masser af ting at bruge det til. Umiddelbart så skal vi ud og lære noget om de markeder, vi skal ud og betræde. Vi arbejder med et produkt, som både kan være sødt og salt. Og hvad er det i virkeligheden forbrugeren kan lide i Holland, i Finland? Er det sødt, eller er det salt? Så vi har brug for nogle tal til at skabe den vækst på de markeder, så vi også kan lave nogle arbejdspladser herhjemme. Og så helt klart, det har været velkommen, selvfølgelig. Så du går efter at få seerne og lytterne stemmer. Line, det vil du også rigtig gerne have. For I vil også gerne brede jer ud i det udlandet, ja, det vil vi rigtig gerne. Og fra at have en idé og en opfindelse, som du sætter produktion, og som du får salg, og der er i eksport i, det har du brug for, som Johan også siger, altså hjælp til. Hvad er det, der er så svært? Jamen, der er jo altid noget kulturforskel. Altså, og vi har jo meget... I Japan og Korea synes de jo er meget interessant, vores varer. Og der er bare en kulturforskel, hvor man ligesom skal have fundet en eksportmodel til det land. Og konsulentbistand, det vil jo være guld for sådan en virksomhedstype som vores. Så helt klart. Og hvad er jeres bud på så, hvad der er, der gør, at ting, eller sådan en konkurrence, at I vinder? Hvem der vinder i sidste ende? Jamen, hvad tror du derhjemme? Jamen, det er en ny ting, som der er produktion i Danmark, og som der er mulighed for vækst i andre lande. Så der er jo masser af vækstfaktorer. Altså det er simpelthen at finde noget, som ikke er der i forvejen? Som ikke finder en ny opfindelse. Der er nytænkning. Tror jeg, der er flere ved at følge med i den her konkurrence på P4 og Pengemagasinet her på kanalen. Tror jeg så, der er nogen, der også får lyst til at starte deres op? Det tror jeg bestemt. Jeg tror, at jeg i min forretning kan have været inspirationskilde til en masse af de folk, der har været igennem derude, om det har været lakridspakning midt om natten, eller hvad det har været. Så tror jeg, at det giver rigtig god energi og rigtig god mening at lave de her ting. Og jeg synes faktisk, der skulle være noget mere af det. Og det er noget, I kan mærke i jeres lokale miljø. Nu sagde jeg lige Bornholm og Lolland, ikke? Altså, vi bliver jo kontaktet af rigtig mange mennesker, som har gode idéer, og det er jo dejligt.
og man ville jo ønske, at man bare kunne sige, her er modellen, her er planen, men der er det jo, at det her det hjælper til at sige, jamen historierne for et brede. Ja, altså de forskellige virksomheders historie, ikke? Hvordan I har klaret jer i den her tid. Jamen, altså, jeg ønsker selvfølgelig jer begge to held og lykke. Der er 25 andre virksomheder, der kæmper om førstepladsen, og det er også en konkurrence, vi kommer til at følge. Men tusind tak, fordi I kom begge to. Tak.